så hårdt. Jeg har endelig fået den her blyant. Ej, det er flot blyant. Værsgo. Tak. Jeg skal bruge den til. Jeg har arbejdet så hårdt. Jeg har endelig fået en cola. Ej, hvor er den flot cola. Værsgo. Tak, mand. Så kan jeg endelig blive tørstig, eller så kan jeg endelig blive, hvad hedder det? Mand. Jeg har arbejdet så hårdt for den her ketchup. Ej, en flot ketchup. Værsgo. Mand. Endnu en ting til mig. Så kan jeg spille bordtennis. Nej. Jeg har arbejdet så hårdt for de her ting.